Bastrup i luften. Frank Andersen. Jens-Jørgen Bertelsen. Ja, selvfølgelig prøv. Udmærket skud af Jens-Jørgen Bertelsen. Udnyttelse af et af de, hvis man kan tale om svage punkter for dette forsvar. Lad os se her. Har lidt besvær med at få bolden væk. Langt nok væk. Og hvis midtbanespillerne som Jens-Jørgen Bertelsen her ligger og lurer på de chancer, så kommer skudmuligheden. Arnesen sparker. Allan Simonsen. Har skud op. Fantastisk redning af Dino Toft. Ja, jeg kan godt forstå, at han undrer sig. Det kan ikke lade sig gøre det der. Men der ser man, hvorfor Dino Toft stadig er beholdet i en alder af 39 år. Skøn aflevering fra Frank Andersen og flugtskud af Simonsen. Fantastisk reaktion. Det er Jens-Jørgen Bertelsen sparker denne gang. Kommer Søren Lerby, venstrebenet. Og igen en god redning af Dino Toft. Roberto Bettega får næsten frit løb her. Og skud glimrende klaret af Ole Kvist. Misforståelse i det danske forsvar gav ham frit skud. Jeg prøver at se her. Bettega har helt frit skud ind mod Ole Kvist. Trækker udenom Røntved, og så kommer skuddet. Men god redning af Ole Kvist der. Kiksede skud fra Elkjær. Røntved. Morten Olsen. Røntved er i position derinde til hovedstød. Elkjær også. Røntved. Ja, så! Storartet skud af anfører Per Røntved. Og Danmark foran med 1-0. Der er spillet 13 minutter af anden halvleg. Glimrende set afleveringen fik Elkjær lige snittet. Først blev det skud her, som og bolden til sidst den over hos Per Røntved, og et skud fra en spidsvinkel. Danmark foran med 1-0. Strålende skud af Per Røntved. Her kommer så afleveringen. Elkjær kommer i luften for snittebolden, der ender hos Røntved her. Og han tager chancen. Jeg synes, det er fornuftigt, hvis bolden bliver klaret. Står der danskere klar til at tage imod, og 1-0 til Danmark. Bertelsen. Hvad siger han der? Dommer siger han indenfor eller udenfor. Desværre på stregen. Ikke straffespark, kun frispark, men der må komme en advarsel, synes jeg. Lad os prøve at se her, om vi kan se det. Bringer op næsten og griber bolden. Det er faktisk kun fordi bolden er våd, han ikke får grebet den. Nummer 3, Cabrini. Det er umuligt at se her, om det er indenfor eller udenfor, men dommeren skal godt placeret. Frank Andersen. Ja, Danmark foran med 2-0. Over den italienske murhændes. Strålende mål af Frank Andersen. Jo, vi har det skønt herude i Københavns Idrætspark. Prøv at se der. Andersen til bolden, uden om muren. Dino Toft opfatter faren for sin. Danmark foran 2-0. Det er ikke mange hold, der scorer 2 mål mod Italien. Storartet Andersen. Danske mur er ikke langt nok tilbage. 22 minutter endnu skal denne stilling holdes. Bruno Conti. Han er offside. Har ikke vinket. Og Italien har reduceret. Jeg synes, han var i klar offside-position. Men der blev ikke vinket. Og Italien har reduceret til 1-2. Jeg skal prøve at finde ud af, hvem det var, der scorede. Det var Graziani, som også scorede de 2 mål i Rom. 1-2 i Københavns Idrætspark. 14 Dossena. Antonioni. Bolden snuser lige uden om målstolpen. Ole Kvist var gået frem og havde gjort vinkelen mindre. Der var vel ikke mere end en halv meter ved siden af. Her kommer Antonioni. 1 meter. Conti.
på disse tværafleveringer. De presser nu i forsvaret. Uden for banen varmer Henrik Eikenbrodt op mellem danskerne her. Elkjær er gået. Og så er Allan Simonsen fri i venstre side. Alene med Chirea. Elkjær med på midten. Ligger der. Og så er der scoret! Lars Bastrup. Preben Elkjær troede, han skulle have straffespark. Men i stedet Lars Bastrup lynhurtig i opfattelsen. Og her hvor der mangler 3 minutter. Oplægget her. Elkjær går ind her. Jeg tror, han prøver at filme sig til straffespark. Lad os se her, ja. Men der kommer Bastrup. 3-1 til Danmark. Nu kan det ikke gå galt. Der betyder noget. Allan Simonsen. Preben Elkjær. Vi har masser af tid nu. Ja, hvorfor ikke? På målstolpen. Men det er over dag siden, der er scoret. Og her er det forbi. Prøv at se. Den største triumf, tror jeg, for landstræner Sepp Pieńczyk, siden han tiltrådte for snart 2 år siden. En kolossal arbejdsindsats af samtlige 12 danskere, der blev brugt på banen. Jeg forstår denne jubel. Et taktfast bifald fra 36.000 tilskuere byder ned mod det danske hold. Og hvor er det fortjent.